Thank you. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. Det har været en meget, meget hektisk morgen. Vi tog en taxa ind til byen, fordi vi ville købe et GoPro, spise noget morgenmad. Taxichaufføren han tog ikke kort, så vi havde brug for kontanter. Og en eller anden grund har jeg noget andet end tyrkisk lira i min pung. Du giver ham en eller anden seddel fra Sri Lanka eller noget sådan, what is this money? Totalt dumt. Anyways, GoPro de kostede dobbelt så meget som hjemme i Danmark, så vi valgte at købe en sådan en her sag. Og grunden til, at vi skal bruge den her, det er fordi vi kørte hen til noget, der hedder League of Lands. Nej, Land of Leagues. Hvad hedder det? The Land of Legends. Nå. Men i dag skal vi simpelthen være hele dagen i en vand- og forlystelsespark. Jeg glæder mig! Prøv lige at se, hvor flot det her sted er. Det er helt vildt. Overvej lige den her entré. Ikke dårligt. Altså, skal vi ikke bare komme i gang? Skal vi ikke finde indgangen? Jo, der er lidt larm, men nu skal vi finde et sted at spise morgenmad, for vi er sultne. Vi har ikke spist morgenmad. Let's go. Prøv lige at se den der forlystelse derude i horisonten. Der skulle være nogle virkelig vilde forlystelser og nogle vilde vandrutsjebaner, så jeg glæder mig sindssygt meget. Ikke super morgenmad-sagtigt. Nej, vi prøver bare at finde noget hurtigt. Det er en chicken kebab wrap, vi har købt der. Og en Cola Zero. Men det skal jo også bare ned, så vi kan komme ud og prøve nogle vilde forlystelser, ikke? Den her forlystelsespark er delt op i to dele. Et stort vandland og en stor forlystelsespark. Vi starter med de rigtige rutsjebaner, ikke? Og så skifter vi til badetøj, og så tager vi i badeland. Kunne du ikke lide der pomfritter i? Altså, det er de blødeste pomfritter nogensinde, og der skal ikke være pomfritter i en durum. Så er vi kommet til en masse forlystelser. Glæder mig. Der er også et eller andet slot eller et eller andet. Er det Disneyland det her, eller hvad? Hvad sker der? Vi varmer altså lige op med den her forlystelse først. Det ligner det sving, der snor rundt. Lad os prøve den! Hej så! Yeah! Den var altså virkelig sjov. Den var også lidt kvalmende, den vi lige prøvede. Nu skal vi prøve noget, der er vildere. Jeg tror, den er endnu mere kvalmende, den her. Ja. Den er i hvert fald syg i hovedet. Den er syg i hovedet. Rutsjebanen hedder Hypercoaster. Og den er lige der. Ser lidt gyselig ud, vil jeg sige. Let's do it. Let's do it, jeg er så bange. Wow! Shit, det var sindssygt! Det var sjovt. Den kildede lidt mere end de der i Danmark, vil jeg sige. Jeg elsker, at man kan købe video bagefter. Man køber man jo kun et billede eller et eller andet. Jeg var sådan, skal jeg smule et kamera med, Jasmin. Men så fandt vi ud af, at man kan købe video. Vi skal simpelthen videre til næste rollercoaster. Glæder mig! Skal vi se kortet? Vi tænker måske at tage den der, fordi den er der nemlig også video i. Hvad for en? Skal vi prøve den der? Den der. Det ser sjovt ud. Let's go! Vi kan ikke rigtig finde ud af, om der er video i den her forlystelse. Og så har vi også lige set, at de andre bliver mega våde. Så det er jo fedt. Men sådan er det. Vi har lige prøvet den her. Tror du egentlig, vi bliver våde af at stå her? Det tror jeg ikke. Prøv at se, om jeg bliver våd. Jeg blev rigtig våd af forlystelsen. Jeg er kæmpeblød. Det var det bare. Nix. Vi har sat os ned nu for at få noget is. Og vi har bestilt 5 scoops. Vi har bestilt en Oreo, en blue vanilla, en pistache, en karamel og en fruity et eller andet. Jeg glæder mig alt for meget til det her. Blå. Det her, det er jo basically Desiree-is. Det er Desiree-is, det her. Lad os prøve den. Lækker. Det smager sådan noget karamel nu. Lad os flække noget is i det, det dejlige vejr. Vi har taget badetøj på nu, fordi vi har taget til vandlandet. Der skulle være en masse vandrutsjebaner og alt muligt fedt, mand. Vi skifter nok lige over til mobilen nu, så vi kan lægge vores kamera hen et sikkert sted. God idé. Tak.
Så ligger vi her. En rimelig rolig start, vil jeg sige. Jeg har ikke været i nogen vandrutsjebane. Jasmin vil gerne have, at vi starter med den her. Jasmin synes virkelig, at sådan nogle her ting er sjove og dejlige. Jeg synes selvfølgelig også, det er dejligt. Jeg synes bare, det er sådan lidt kedeligt. Hello, where are you from? Where are you from? Denmark. Vi lå her og slappede af, og så lige pludselig hører vi bare en sige, ej, Mika fra Mika Tobias. Genialt. Så er det bare to danskere. Så hej til jer. Hej til jer, vi håber, I så meget ind i video. Det er sådan lidt akavet også, fordi så kan man holde samtale, og man bliver bare ved med at være ved siden af hinanden hele tiden. Det er lidt ligesom, når man siger, vi ses, og så går den samme vej. Så bliver vi bare ved med at sejle ved siden af hinanden. Mega hyggelig tur det her, mand. Ja, det er godt nok hyggeligt. Okay, Mika han har besluttet sig for at prøve den her. Det er ikke ham der. Jeg skulle altså ikke lige nyde noget af den. Jeg er ikke så god til vandrutsjebane. Nej, Mika er alligevel lidt sejere end mig. Men nu skal jeg bare sidde og vente i sådan 5 år på, at han kommer. Jeg ved ikke, hvornår han kommer. Var det sjovt? Ej, hvor har jeg ondt af, hvor lang tid du har ventet for mig. Det var sådan 45 minutter. Jeg tror, jeg har filmet sådan 10.000 mennesker. Var det sjovt? Det var ikke det værd. Ej, er det rigtigt? Det var ikke det værd at vente i en halv time. Nej. Det var sjovt nok. Så har vi prøvet en masse forlystelser, og jeg tror ikke rigtigt, vi prøver mere, fordi den sidste stod jeg i over en halv time. Og det lukker seriøst lige om sådan 40 minutter eller sådan noget, og vi skal lige nå at se slottet bag os. Prøv lige at se det her. Wow. Det ligner, vi på vej ind i sådan en Disney-film. Ja, det gør faktisk. Vi kan ikke komme tættere på slottet end det her. Ja. Desværre. Nå. Ja. Det var da også meget flot. Ja. Hej. Kan du have den? Nej. Nej, jeg tror ikke den passer til dig. Til gengæld vil jeg gerne have sådan en der Disney-fisk derovre. Må jeg få den? Den tager vi med hjem til Baloo. Nej, det kan ikke være i vores kuffert, Jasmin. Kom, videre. Vi er ude af selve forlystelsesparken lige nu. Vi har fundet sådan et shoppingsted, som er gigantisk. Altså, Jasmin, hun går bare fra mig. Det er altså virkelig flot det her. Jeg ved ikke, altså det er jo sådan en kongerige det her. The Land of Legends. Kan du komme her, Jasmin? Det er jo for vanvittigt, det her sted. Jeg forstår det ikke engang. Det er sygt i hovedet. Det er en hel landsby for sig selv, det her. Hvad sker der? Jeg tror, der er en, der er træt. Og jeg vil have mad. Men Jasmin, prøv lige at se det her. Ja, det er mega flot. Så meget musik. Jeg bliver stresset træt i dag. Lige meget hvor vi har været i dag, så har der bare været sådan høj musik. Vi har slet ikke kunne filme i ro eller sidde i ro. Der er bare sådan dårlige covers af sange over det hele. Men jeg tror simpelthen, at vi er der, hvor vi tager en taxa hjem og så spiser noget aftensmad, fordi vi er godt nok sultne. Yay, vi fandt en taxa. Jeg er simpelthen så træt lige nu. Vi har gået 11-12.000 skridt i Vandlandet. Men vi fandt en taxa, og den er lidt dyr stadig, men vi kom ned i pris. Grunden til, at det var dyrt, det er fordi, at det er alle, der kommer ud af Vandlandet, som skal hjem, og derfor kan de bare tage en højere pris, fordi folk skal bare hjem. Så nu er vi på vej tilbage til hotellet. Yay. Home sweet home. Lad os bestille noget mad. Jasmin skal bestille mad. Hello, I would like to order room service to Agravi. I would like the mozzarella caprese and then the garlic bread, fried potatoes, 200 grams. Wow. And then the chicken with mushroom sauce and loaded chicken fajita. Åh, oh, jeg er sulten. Jeg glæder mig så meget, vi har bestilt sådan 10 ting. Kender I det der, hvor man er så sulten, at man sådan føler, at man har sådan en sugeprop i mavesækken, der trækker? Glem det. Det giver ikke mening. Det giver ingen mening. Ej, hvor er det foderen. Og det er ikke engang særlig dyrt. Altså, den her pomfrit kostede seriøst 13 kroner. Prøv lige smage en bid af det her. Nej, det smager simpelthen for godt. Så skal vi se Netflix, og vi prøver at starte på en ny serie, der hedder The Mole. Reality, som Jasmin gerne vil se. Ja, jeg vil gerne se det. Du kan ikke sige, at vi starter på en ny serie, det er jo bare reality. Story til Instagram. Behind the scenes her. Husk at følge os på Instagram. Each piece of cargo. Hello. Vi vil gerne sige tusind tak, fordi I har set med i den her video i dag. Vi synes, det var...
Vi synes, det var vildt sjovt at være i forlystelsespark. Det var sjovt at prøve rutsjebaner, sjovt at prøve vandrutsjebaner. Altså den der blå, det er nok den vildeste rutsjebane, jeg nogensinde har prøvet. Er det det, den blå der? Ja, ja. Hvad skulle jeg ellers have prøvet? Tror jeg også, det må være den vildeste, jeg har prøvet. Den var syg overhovedet. Det var virkelig sjovt. Skriv i kommentaren, om I har været i det vandland før. Og ellers, så håber vi bare, I hyggede jer med den her video. Vi synes i hvert fald, det var sjovt at være i den forlystelsespark. Som altid, vi ses på søndag kl. 10. Kan I have det godt alle sammen? Hej. Hey.